Hej og velkommen til Kulturkanalen og Kunst for Tiden. Med mig i studiet i dag har jeg Werner Brams fra Skanderborg. Werner er billedkunstner, han arbejder med grafik, han er illustrator, og han er også underviser. Men der er rigtig mange facetter på hans kunstneriske virke, og jeg kunne godt tænke mig at høre noget mere om, hvordan det hele startede for ham, og hvilke stadier han er gået igennem for at nå frem til der, hvor han er i dag. Velkommen til dig, Werner. Tak. Jamen, jeg siger jo, at du har alle de der facetter, og det har du jo også. Du breder dig ud over billedkunsten og reliefer, illustrationer og grafik, og så også undervisning. Men hvordan startede det for dig? Fordi som en hvilken som helst anden kunstner, så er det jo ikke kunst, man nødvendigvis startede ud med efter folkeskolen. Hvordan begyndte det for dig? Ja, altså, det starter jo som lille dreng. Det starter måske de fleste også et sted der. Og omstændighederne var lidt ulyksalige, fordi at jeg havde mistet min storebror. Jeg var 3 år, han var 10 år. Mm-hmm. Og han omkom ved en voldsom ulykke sammen med 3 andre drenge. Og min far, han var jo selvfølgelig ked af det, og for ligesom at komme ud af den der sorg, så begyndte han på maleriet. Ja. Det var en form for hans terapi. Det var sådan en selvterapi. Ja, og det var der, hvor jeg sådan begyndte at iagtage ham. Selve ulykken og den slags, det husker jeg ikke så meget om. Jeg kan huske, det var blevet meget tyst og stille derhjemme. Men så begyndte han jo, og så stod jeg der i døråbningen og betragtede ham. Og det var altid de samme motiver, han malede. Det var sådan noget med landskab og bymiljø. Det var oliemaleri, det var inde på deres soveværelse, jeg husker, deres 7 kvadratmeter store soveværelse. Og det var jo med termitin, så det har nok ikke været helt sundt. Det har ikke været helt sundt. Nej. De sov godt om natten. Ja, det må de have gjort. Men så på et tidspunkt, han lavede jo hele tiden de der bymiljøer. Det var nogle gange for sådan parisiske postkort. Så på opfordring, så begyndte han at male lidt påklædte kvinder. Der tror jeg faktisk, det var der, hvor jeg synes, nu begyndte det at blive lidt mere interessant og mere spændende. Ikke? Ja. Og så startede jeg først med at tegne, og så senere en maleri. Jeg prøvede faktisk at male med oliemaleri. Det var altså noget svært for mig. Men det hørte sådan ligesom den tid til. Og så sker der jo det, at når man kommer i puberteten, så smækker man mange døre i. Ja. Og en af dem, det var faktisk billedkunsten, så den forsvandt fuldstændig. Den rykkede lige ud af systemet. Jeg har ellers lavet masser af tegneserier. Jeg har lavet min egen tegneserie, for eksempel. Men så går der jo mange år, og jeg bliver en voksen mand, og kommer på HF, og soldat, bliver konstabel, elev. Og så starter simpelthen en læreplads som smed, kommer jeg i, som kleinsmed af dem. Og da jeg er færdig og skal ud og have job, så synes jeg, at det er egentlig ikke rigtig lige meget, det her med at være kleinsmed. Altså håndværker, det er jo altid godt, har jeg fået at vide, ikke? Jo, så har man noget godt at falde tilbage på. Simpelthen, ja. Ja. Men så havde jeg en sød kæreste på det tidspunkt, som havde set de der tegninger, jeg lavede, og sagde til mig, Werner, du skal da på kunsthåndværkerskolen. Og jeg boede jo i Kolding på det tidspunkt, hvor den skole lå. Det er den, som i dag er designskolen, Kolding. Og jeg søgte ind, og så det var jo en fremskreden alder af 27 år, jeg blev optaget. Jeg synes, det var jeg tror, vi var 90 mennesker til den der specifikke linje, jeg søgte ind på, som hed grafisk formgivning. Ja. Og man kunne så blive uddannet som tegner og grafik, altså et andet fine ord som grafisk designer, ikke? Ja. Jeg kan huske, der var sådan 2 linjer, 2 grupper på det hold, jeg kom ind på. Den ene, de var så meget for det kommercielle, som gerne ville være reklametegner, som lavede reklamer og brugsgrafik, som det hed. Mm-hmm. Og mere sådan en upersonlig streg. Og så var der den anden gruppe, som var det modsatte, som gerne ville lave billedkunst og
illustrationer og havde mere den der personlige streg. Ja, og lidt mere, hvad hedder det, frihed. Ja. Måske også. Ja. Ja. Og der var jeg sådan set lige i midten. Altså jeg var hverken fugl eller fisk, eller også var jeg både fugl og fisk. Ja. Og jeg synes, at det var spændende begge dele. Altså jeg var suget til mig fra begge lejre. Begge lejre, ja. og som jeg sådan, når jeg sådan ser tilbage, så kan jeg se, det er sådan set det, der er blevet til den kombination, som jeg agerer i dag. Men det var også en skole, hvor der var nogle meget dygtige undervisere, nogle meget engagerede undervisere. Så det var en periode med meget stærk personlig selvudvikling, mm-hmm. vil jeg sige. Og jeg brændte virkelig for det, og det var det handlede om. Og når jeg stod op om morgenen, det var billedkunst og brugsgrafik, det handlede om. Og ja. Når jeg gik i seng om aftenen, så var det stadigvæk det handlede om. Det var sådan totalt tændt. Det var simpelthen det, du levede og åndede for. Og det, var, og det, der gjorde dig høj, og det, der motiverede dig fuldstændig og gav dig energi. Ja. Ja. Så skete der det, at efter skolen, så fik jeg faktisk tilbudt et job som reklametegner. Men jeg sagde nej til det til fordel for et studieophold på Kunstakademiet i Krakow, altså i Polen. I Polen, det var fra ja. 1987 til 88. Ja. Og en spændende tid, på godt og ondt. Det var et helt andet samfund, et fuldstændig andet system også. Der var jeg sådan, jeg boede på for eksempel et historisk kollegie, som havde været det sted, hvor Gestapo boede. Okay. Så der var i klædeskabet, når man åbnede, så var der stadigvæk de der, hvad hedder der, hagekors stemplet ind. Og udenfor, der var sådan et mindesmærke for de ofre, der har været i forhør på det sted. Ja. Men der boede masser af udlandske studenter, og der boede også folk, der gik på, ikke kun på Kunstakademiet, men på Musikkonservatoriet. Så min nabo, det var en, der spillede på tuba, og den anden på den anden side var en, der havde spillet på cigøjner og violin. Så det var, der var meget gang inden i hvert fald. Det har da været fantastisk at være sådan et sted, hvor så mange kunstneriske og kreative musiske mennesker var samlet ja, på et der, sted, ja. Hvor der virkelig har været liv. Altså. Det var der i hvert fald. Og jeg kan huske, der var 60 gallerier på det tidspunkt i byen, og man blev hele tiden, fordi man var sådan en fattig student fra Danmark der, så blev man hele tiden interviewet til diverse faniseringer, ikke? Og det var altid sådan små steder, man kunne aldrig komme ind, fordi folk, der var bare proppet med mennesker. Man stod så udenfor og fik aldrig til udstilling, men nu stod man sådan et cocktailglas, ikke? Og, ja. Og snakkede med alle mulige folk, som sagde til en, you from Denmark, oh, I have been in Amsterdam. Og, så det var, og vi knyttede også nogle kontakter på den måde, og det var jo det gode ved det. Jeg vil lige sige en ting omkring det der med at leve dernede. Det var, at der var for eksempel rationering. Der var rationering på altså mad, eller sådan kød var det. Kød var der specielt rationering på. Så var der chokoladerationering. Mm-hmm. Og det var måske skidt, men i virkeligheden så oplevede jeg, at man sådan satte mere pris på de enkelte ting. For eksempel den enkle kop kaffe, man kunne drikke om dagen, eller den rulle toiletpapir, ja. Som skulle vare en hel måned, ikke? Og jeg fandt ud af, at mit forbrug, det var halvanden måned. Så, ja. Og hvad gør man så? Så skal man være opfindsom. Og nogle gange, så kunne man heller ikke få lærer til at male på. Så for ligesom at understrege den der varemangel, så malede man så på begge sider af læreren, ikke? Så man kunne gøre det der, som man ser nogle gange betale for en, eller få to, ikke? Og betale for en. Ikke? Så der var to malerier på. Så man kunne også vente det der, og det der med, at man ikke kunne finde en kopimaskine, fordi det havde de heller ikke. Jamen, hvad gør man så? Jo, så må man tegne, eller hvad hedder det, kalkere og sådan noget. Ja, men det lyder jo lidt vildt, når man tænker på, at det var der i 87 til 89, ikke? Altså, at ja. Man tænker, jamen, så burde de være mere med, men ja. De var så nok 20, 25, 30 år ja, tilbage. Der var sådan lidt, det var der i hvert fald.
Men jeg lærte blandt andet nogle studerende fra Thailand at kende. Ja. Den ene her var professor på noget, der hedder Faculty of Fine Arts i Chiang Mai, altså i Nord-Thailand. Mm-hmm. Og han fik interesse for mig og min kunst og inviterede mig simpelthen til et studieophold dernede. Og så sagde jeg selvfølgelig ja tak. Det er klart. Så jeg tog derned sammen med en anden fyr, som jeg også mødte i Krakow på det tidspunkt. Han kom fra Nürnberg. Krakow og Nürnberg, de var venskabsbyer. Ja. Han kom så lidt tidligere, end jeg gjorde. Han nåede faktisk at gå hen og få malaria, men det er en anden historie. Mm-hmm. Det var ikke så godt. Jeg nåede heldigvis at komme ned og fik ham på sygehuset. Ja, og hjælpe ham. Ja, på den måde. Men i hvert fald at komme til Thailand og gå på et kunstakademi dernede, det er jo en helt anden oplevelse. Det var en helt anden verden igen. Ja, det var sådan mere sådan eksotisk oplevelse. Og så hedder der også hele det der. Men det var nu noget af det samme, både på det kunstakademi i Krakow og i Thailand. Det var, at hvis man skulle have fat på en underviser, så hed det en professor. Og så skulle man nærmest sådan lave komme i audiens og få en eller anden termin. Og det var lidt anderledes end der, hvor man kom fra Danmark. Ikke? Fordi ja. Så, hvis man skulle fat på en underviser, så knipser man som studerende eller elev bare i fingrene, og så kommer de jo straks retten. Ja. Ja, der var det sådan lidt mere ophøjet. Meget mere ophøjet, ja. Så, og det var lidt pudsigt at iagtage også på den måde. Men jeg kom hjem, og igen også nogle af de her ting, jeg snakker om, det er jo noget, der er sket sideløbende. Og jeg debuterede på Charlottenborg, altså forårsudstillingen i København der i 1988 med grafik. Ja. Det var sådan et nåleøje. Det var sådan et af de, hvis man ikke havde en akademisk uddannelse, som jeg jo ikke havde, så skulle man igennem nogle forskellige censurerede udstillinger, og det var en af de. Det var en af de vigtige. Ja, en af de vigtige der. Ja. Og så fik jeg også, fordi det netop var plakatkunst, jeg studerede i Krakow, og fordi Polen, det glemte jeg at fortælle, det var jo det eneste land, som havde et plakatmuseum. Mm. På det tidspunkt. Aarhus har faktisk fået det siden, inspireret for Polen. For Polen, ja. Så de afholdt nogle plakatpinaler, altså udstillinger hver anden år. Censurerede udstillinger, hvor jeg også fik nogle af mine plakater antaget der. Og der kom kunstnere fra hele verden, kunne jeg forestille ja, mig. Det ja, det gjorde det. Og det betød også igen, at det hele tiden genererer nogle nye kontakter. Jeg fik kontakt med en professor for et eller andet kunstfakultet i Connecticut i USA, mm-hmm. og en mexicansk også plakatbiennale, som kontakter mig og spurgte, om jeg ville bidrage til deres ting der. Ja. Så det hele har sådan gået hånd i hånd? Når du var ligesom næsten færdig med det ene, så åbnede du dør til noget andet? Det gik meget hurtigt og meget slag i slag, vil jeg sige, den første tid og den første tid efter kunsthåndværkerskolen. Ja. Hvis jeg skal lave et nedslag, så er det jo altså selve det udtryk, jeg sådan udviklede. Der var jeg på det tidspunkt meget inspireret af Hans Scherfis djunglemotiver med sådan nogle underfundige dyr. Han sagde noget, som jeg i den grad tog til mig, det var, at han synes, at der var for lidt humor i billedkunsten, og det ville han gerne sådan bidrage med. Og der tænkte jeg, det er fuldstændig rigtigt, altså, der er for lidt humor, og det synes jeg også selv, at jeg kunne vil bakke op omkring. Ikke? Ja. Og så var der de der australske aboriginals, der sådan dekorerede og prik, og lavede streger og mønstre og den slags, som jeg også synes var rigtig fedt. Og jeg kan huske, at det var jo et årti, hvor der dumpede sådan en stilart ind, der hed Memphis, hvor man sådan dekorerede design og den slags, så det gik sådan godt hånd i hånd. Ja. Så den der kombination med noget, der var dekoreret og humoren, det var noget, jeg sådan lavede tryk ud fra og malerier. Mm-hmm. Altså træsnit, kan jeg huske. Og det blev også meget, de blev sådan godt pænt modtaget, men samtidig var jeg også meget inspireret af 20'erne. Det der årti, de brølende 20'er,
stilarter som Art Deco og konstruktivisme, Fred Astaire, gamle swingfilm og ja. Den slags der. Og jeg havde det nok på den måde, som jeg har opdaget, at det er der faktisk rigtig mange andre kunstnere, der også har, at man sådan føler, at man lever i en forkert tid. Man egentlig ja. Burde være født på et tidligere tidspunkt. På et tidligere tidspunkt, ja, lige præcis. Så jeg så mig selv som... Altså, hvis jeg havde levet i et tidligere liv, så forestiller mig, at jeg havde stået i et swingband og spillet på kontrabass. Så, ja. Altså for 20'erne, selvfølgelig. Ja, det er klart. så det var meget den der nostalgi, og det var sådan to forskellige stilarter. Altså, jeg havde den der naivistiske stilart med stærke farver, sådan ren pernoldi nærmest, nogle gange blå og rød og gul, ikke? Og så den anden stilart, den nostalgiske, som var sådan mere støvet og dusede farver. Mm. Og så meget, meget figurativ. Altså, ja. Der var den anden, der var mere fabulerende, men den anden, der var meget mere konkret og mere fortællende. Ja. Og så tænkte jeg på, hvordan kan jeg ligesom holde de her ting lidt adskilt? Det kommer ikke sådan lige med det samme, men det havde noget at gøre med, at maleriet, det var de der to dimensioner, og nogle gange så ville det forestille, at der var en tredje dimension, i maleriet, ikke? Eller noget med perspektiv eller dybde. Og så tænkte jeg på at gøre det sådan helt håndgribeligt. Og så begyndte jeg simpelthen at skære motiverne ud. Ja. Hvis vi tager den her, jeg kalder dem for reliefer, hvor jeg sådan laver et motiv, måske maler det og så videre, og så samler det simpelthen som et puslespil. Ja, så skærer du det simpelthen ud. Ja, ligesom den her. Det ligner ja. Jo nærmest et puslespil. Ja. Så det er simpelthen lavet i træplade, du ja. Simpelthen har skåret ud. Ja. Lige netop den der, den havde jeg ude på en skole her lige før jul, og de talte op til, at der var 19 dele. Altså 19 dele, der var skåret ud. Og, ja. Altså, og nogle gange så er der måske flere elementer, der, som... er hentet vidt forskellige fra, ikke? For eksempel kronen, kan jeg huske, den var lavet til en helt anden historie, og isen, det var lavet til nogle piktogrammer, nogle logoer, jeg skulle lave. Og de der arbejdshandsker, de var egentlig meningen til en plakat, som blev forkastet, men handskerne synes jeg var rigtig gode. Ja. Og hvis man sådan kigger godt efter, så kunne det godt minde lidt om en eller anden grønlandsk nationaldragt, den som hun har på. Ja. Og det er for en børnebogsillustration, der faktisk er grønlandsk, som er kun udkommet i Grønland, jeg har lavet. Og så sætte det sammen på en ny ja. Måde. Og jeg kalder det her billede for isdronningen. Hun har nogle luffer på. For. Hun har ordentligt luffer på, ja. Fra Harald Nyborg. Ja, det er det simpelthen. Så, men altså, så synes jeg lige pludselig, at det kunne egentlig godt gå an, at man kunne lave noget, der var på den måde og så stadigvæk malerierne, som pegede i en anden retning. Og så efterhånden så begyndte de også at ligne hinanden, eller sådan blev en... Ja, smelte sammen på en eller anden måde. Ja. Men det er jo en interessant måde at lave billeder på, ved at skære det ud og ja. Sætte det sammen på den måde. Ja. Og det er jo også, som du selv siger, lidt samme princip, du gør i dine billeder. Altså, de er jo også sammensatte af forskellige. Altså, så er der noget udklip her, og du har noget reserveret bogstaver der, og det er sådan sammensat. Damen, der står derovre, hun er ja. Hun mangler ligesom midten, ja. Kan man ja. Sige. Ja. Hvor du sætter det sammen på sådan ja. en spændende måde. Jo, tak. Jeg var sådan i midten af 90'erne, der var jeg sådan lidt i en personlig krise, hvor det kulminerede med... min mor døde, og jeg blev skilt, og der var sådan flere ting, der gik op i en kaotisk klimaks, eller hvad man skal ja. Sige. Men samtidig kom der også noget godt ud af det, og det var, jeg lavede i den periode netop nogle billeder, en serie billeder, som andre har sagt til mig, at der synes de egentlig, at jeg toppede, hvor det var noget af det bedste, og det var faktisk en anden tilgang, hvor jeg sådan
satte mig ned og skrev, hvad er det, de her billeder skal indeholde. Jeg lavede sådan et skrivebordsarbejde. Ja. Og det kunne være forskellige stikord. Det kunne være, jeg kan huske, jeg var også på ferie. Jeg sad i en swimmingpool i Cairo, og så skrev jeg det. Og det var alt muligt, så sådan kom ind. Og det eneste stikord, jeg sådan lige kan komme i tanke om lige her, det er for eksempel transparens. Støvede farver også. Og så var der netop det der nostalgiske islet, hvor jeg var lidt optaget af den måde, man sådan opfattede science fiction på i 20'erne. Mm-hmm. Så jeg lavede en serie billeder, jeg kaldte rip-off, store billeder, lidt større end de der. Det handlede om kærlighed, det handlede om science fiction, og det handlede om måske også de der trekantsdramaer der, som stadigvæk hænger ved mine billeder. Der er ikke så meget science fiction i den længere, men de blev så godt modtaget på det tidspunkt, at de kom på forskellige udstillinger. Jeg solgte dem og sendte nogle af dem ind til kunstnerens påskeudstilling, hvor de blev antaget der. TDC dengang, som ja, det hed til Danmark dengang, hvis noget. De købte nogle af billederne, og de blev optaget på DR2, som havde en udsendelse, der hed Galleri 12, hvor man kunne sende nogle billeder ind, som også en form for censurering. Og så viste de nogle udsendelser med udvalgelsen af de billeder, og jeg kan huske, de udvalgte tre af mine billeder og snakkede om, og det var lidt sjovt at høre, hvad de fik ud af de billeder. Ja, hvad de fik ud af dem, ja. Og så blev jeg inviteret til selve udstillingen, hvor jeg så fik lige de der 5 minutter til at fortælle om billederne. Ikke? Altså, jeg tror ikke, jeg gjorde det specielt godt, men du var på i hvert fald. Men jeg var på, og det var fint. Så ja. Det var rigtig godt. Men plakatkunsten har du jo ikke sluppet, som du nu lærte i, eller du havde meget at gøre i Polen, i Krakow. Ja. Du har for eksempel lavet den her plakat, ja, som jeg synes er meget interessant og godt skruet sammen. Kan du fortælle lidt om den? Det er jo sådan en politisk valgplakat nærmest. Det er fra kommunevalget. Det er i Kolding 2009, hvor man laver et ned på deres teater, Munkepark, der laver de en valgmesse, som de kalder for politisk catwalk. Og så jeg alle de der bogstaver, altså for partierne, deres logoer, som en form for politisk varemærke, tøj, eller mærketøj. Mm-hmm. Og den der catwalk, det er jo sådan en, hvor man sådan går ned og viser tøjet frem, ikke? Og så blev det jo til den her dragt med, og så selvfølgelig rød blok og blå blok, og set i catwalk, jamen det er for de konservative, ja. og så er hun ellers totalt dresset op med de rigtige bogstaver. Ja, det er rigtigt, ja. Og det var så arrangøren, det er Kolding Lærerkreds, og LO Kolding, der arrangerede det der. Ja. Så det var en, altså billedet, ansigtet på dame derop, det er for et af mine malerier. Ja. Og så selve kroppen, den har jeg så lavet det til selve den her. Ja. Så, ja. Men dem har du jo lavet rigtig mange af, plakater. Altså, ja. Og det gør du jo stadigvæk. Du, hvad skal man sige, du er jo efterspurgt omkring at lave plakater til forskellige arrangementer og events og sådan noget. Jeg ved, du laver også en del for Østjyllands Museum. Ja. Jeg har jo netop den der håndværkeuddannelse, som kleinsmed, og så er jeg billedkunstner, og så er jeg jo grafisk designer. Ja. Og jeg har været udsat for, at jeg skal lave grafisk design, netop fordi jeg har den her billedkunst baggrund. Jeg vil gerne have en, der kan lave grafisk design, men har det der touch for billedkunsten. Ja. Og det samme har jeg også oplevet, hvor jeg arbejder som freelance ind på Aarhus Teater, hvor de gerne vil have den del med, at jeg er smed, kleinsmed og billedkunstner, ikke? Fordi ja, så kan de lige sætte mig til at stå og svejse et eller andet, ikke? Og så kan du være sådan lidt handyman og lave forskellige opgaver. Præcis, ja. Så det har været det, jeg egentlig ikke rigtig lige kunne se dengang. Altså det er så blevet sådan et slags ekstra job, og jeg har haft mulighed for at kunne hive frem og sige, jamen jeg kan også de her ting, ikke? Ja. Nogle gange er det selvfølgelig, kan det være lidt svært at se, altså, hvis jeg har sådan forskellige kasketter, ikke, at de
kunder, eller hvad man skal kalde dem, de sådan kan se mig med den billedkunstkasket, eller med den der smedekasket, eller med den grafiske designer. Og så har jeg jo faktisk også en interesse for at spille musik, men det er altså en historie helt. Ja, for det tænkte jeg jo også på, fordi nu når du var i Krakow, i det der kunstneriske, musiske miljø, hvor din nabo spillede tuba og sådan noget, at der må jo have været et eller andet, der også har fanget dig der med musikken, ikke? Hvor du har arbejdet med det. Ja. Fordi nu har du for eksempel lavet den her, illustreret den her, som er en lærebog. Ja. Og der er så... Der er også noder i, og så sidder jeg og tænker, jamen, det er da ikke normalt at sætte det ind i en lærebog, hvor man skal lære tabellen. Ja. Hvorfor er den udformet på den måde? Ja, oprindeligt var det lavet som en CD. Det handler om at lære lille tabellen, ligesom da vi lærte alfabetet, ikke? Ja. Så det er beregnet til at simpelthen synge den lille tabel, altså 1 gange 1 er 1, og det er faktisk også 0-tabellen, den er med, altså 0 gange 5003 er 0. Ja. Og lige netop den her, det er simpelthen bare en nodehæfte, hvor jeg så har lavet alle de der tegninger dertil. Og musiklærerne på skolerne, de kan jo så jo lære akkorder og noder og sådan noget. Og den har været så populær, den her, så jeg lavede den grafiske tilrettelæggelse, der er simpelthen 2 CD'er. Her er den så udkommet i svensk udgave, og der kan man så samle til at lære at tale lidt svensk måske, eller tysk også. Eller den tyske udgave. Tysk, det er faktisk meget godt for. Og den danske, som jeg ikke har her, men det er så forsiden for den danske CD, den har fået, den har vundet en guldplade. Jeg har selv fået en guldplade. Selv fået en guldplade. For den grafiske tilrettelæggelse. Ja. Tiden er rendt fra os. Vi når desværre ikke mere i dag, men jeg håber, folk har nydt den her halve time, og at de går ind på din hjemmeside, wernerbrems.dk, hvor de kan følge med i, hvad du laver. Men tak for nu i hvert fald. Selv tak. Til jer derude, kig ind på wernerbrems.dk, hvor I kan følge meget mere med i hans udsmykningsopgaver, hans udstillinger, og I kan se, hvad han har lavet. I kan også gå ind og læse med på hans blog, hvor han... jævnligt skriver omkring udstillinger, tanker omkring billedkunsten, og hvad der ellers lige rører sig i hans kunstneriske liv. Så ind på wernerbrems.dk, og ellers så håber jeg, I har nydt den her halve time, hvor vi har været godt omkring med det mange facettede liv, som Werner Brems han lever i dag med billedkunsten. Tak for nu.